Her vil vi starte filmen, der kan vi se, hvordan modtagerne de er godt nede i knæ, så de har god balance og mulighed for at tage ordentligt imod Rasmus, der springer. Vi kan også se, at de har den nærmeste hånd på skulderen af Rasmus, og de står klar med den fjerneste hånd til at tage imod op på ryggen. Vi spoler lidt længere frem i filmen, og Rasmus han kommer helt ud i syvtalspositionen, hvor han mister balancen, men modtagerne de tager imod herop, så de har en hånd, der kan rotere. Det er hånden nede på skulderen, og en hånd, der kan løfte længere op på ryggen. Rasmus han fortsætter rundt og kipper på det rigtige tidspunkt i øvrigt. Og her kan vi se, hvordan den ene modtager er tæt på Rasmus, langt ind under ham for at kunne løfte hans vægt, mens den anden modtager har lidt større problemer, fordi han står længere væk fra springeren. Vi kan også se på hans ansigtsudtryk, at det er lettere anstrengende. Vi kører videre. Rasmus får lavet sit spring. Og han står. Her kunne modtagerne med fordel have skiftet en hånd op foran på maven, så Rasmus han bliver stoppet og ikke kan fortsætte fremad og falde. Det bliver meget tydeligt i og med, at springeren ikke kommer så højt. Hvordan der bliver, hvis man følger den her arm, ser hvordan der bliver løftet, så jeg kommer hele vejen rundt. Modsat den anden side, hvor der kommer mindre løft, i og med at modtageren står for langt fra springeren. Meget fin modtagning.